Sveden drypper ned ad mit hår. Jeg er bange. Det ringer på døren. Dørhåndtaget er koldt. Jeg er bange. Ryster. Lægger hånden på panden. Jeg er bange. Du er sjov som en komiker. Det gør mig glad, når du er hjemme ved mig. Jeg håber, vi skal lege på fredag. Du er min bedste ven for evigt. Hun gik på gaden hen til shoppingcenteret. Så kom hun hen til centeret. Hun blev helt varm indeni. Hun ser den nye dreng fra klassen. Hun synes, han er den sødeste dreng, hun nogensinde har set. Hun kommer tættere på ham og hører han sige noget til hende. Han siger, hej, er du ikke en, jeg har set før? Siger han. Jo, jeg er fra din nye klasse. Jeg hedder Søs, og jeg er 11 år. Hvad hedder du? Så jeg hedder Lukas, og jeg er også 11 år. Så går de sammen ind i centret. Så fik Søs endelig en rigtig sød drengven. Hvad jeg hører. Klasseværelset er høj. Der er utrolig meget støj. Jeg kan lide at spille, når klassen den er stille. Dage er lange, dage er korte. Det regner, det er gråt og vådt. Solen skinner, glade minder, og du får æblekinder. Sneen falder, julen kalder. Sommeren kommer snart, der er blommer. Julegaver, slik og knas og masse spas. Sol og sommer, strand og sand og dejligt vand. Sne er slud, jeg vil ikke ud. Sne er slud, jeg vil gerne ud. Sommeren er slut, og jeg bliver mut. Vinteren er slut, og jeg bliver mut. Dage er lange, dage er korte. Han smiler sulten til mig, svarer han med et bange. Jeg ved, det aldrig bliver dig og mig, men at jeg kun er din fange. Han slæber, smukke røde som blod, tiltrækker en som magnet og jern. Men altid er der en fejl, jeg biolog, men han er så pokkers fjern. Han forsvinder ud i natten, væk fra mig og kniven i min hånd. Jeg ser hen til det sorte katten og lader kniven strejfe min ånd. Blodet drypper fra den skældende arm. Jeg skriger kort skingert højt. Han kommer løbende mod mig fra sin farm. Fuglene stopper deres fine fløjt. Hans øjne lyser rødt mod blodet i mit åbne sår. Med et var lysten født med mine strikkende nakkehår. Han langsomt nærmer mig. Blodet drypper fra det røde kød. Endelig ser jeg den sande dig, og så ved jeg, at jeg er død. Når stjernerne falder, og vinden er død. Når solen har mistet sin varme og glød. Når tomheden er det eneste, du ser på din vej, så husk, at jeg altid er der for dig. Når sneen falder, og jeg endnu en gang kalder, så er du rejst langt væk. Ud af mit vindue ser jeg kun fugle på træk. Fuglene er her så kort, men for mig er du altid rejst bort. Du sød som en blomst. Det gør mig glad, når du leger med mig. Jeg håber, at vi ikke bliver uvenner. Vi to er venner for altid. Min kære skat, du er så skøn som den klare nat. Jeg vil holde dig i min arme, så jeg kan mærke din varme. Jeg tænker på dig der nat, for du er min elskede skat. Venskab er skønt, når du griner jeg. Dit ansigt er så kønt, og du er så sej. Det er dejligt at komme i skole og vide at have en ven. Du varmer mig som sole, og du gør mig tryg igen. Jeg bliver ked af det, når vi er uvenner. Jeg føler mig utilpas. Jeg er bange for, at vores venskab ender. Mit hjerte gør næs. Når vi bliver venner igen, ærger det mig lidt. Tiden har vi spildt, min ven, men jeg elsker dig så skidt. Hun griner og griner, som hun har været flække. Hun er sød som et jordbær.
Hun elsker at ride med vinden i sit hår. Hun løber, så sveden drypper ned ad næsen. Hun har muskler af stål, vi hader kål. Hun spiser som en hest. Vi rider sammen i blæst. Vi svinger og klinger. Vi gode veninder. Du er sjov, en komiker. Det gør mig glad, når du har det godt. Jeg håber, du kommer igen. Vi to har det sjovt. Livet er ikke en dans på roser. Jeg er ikke til de store gloser. Men uden mine venners støtte, holder jeg min bøtte. Den bliver mere sur. Den smager aprikos. Den er bitter. Det smager sjovt. De deler sig. Der er meget mundvand. Det samler sig. Det klistrer i halsen. Det hjælper. Det smager sjovt. Smagen forsvinder. Det er anderledes. Hun er min ven. Hun elsker smykker og sine venner. Hun er min ven. Hun elsker at tage billeder. Og hun elsker One Direction. Hun kan ikke lide Justin Bieber. Hun kan ikke lide Risalamande. Men hun er min ven. Hun er min veninde, fordi vi har så meget til fælles. Hun er min gode ven. Til min helt egen nisse, her er en julegave. Den er lavet til dig, og den skal du have. Mange hilsner fra din lille nissemand. Håber vi ses. Helst i Nisseland. Den ventede dag. Sød julemusik. Proppet med konfekt. Anden i ovnen. Træet pyntet. Gæsterne ankommet. Mandlen findes. Gaver åbnes. Hygge. Har du nogensinde smagt noget klamt? Det er klamt, så bliver det ulækkert. Det er klamt, mere ulækkert. Det er klamt, så føles det ulækkert. Det er klamt, så smager det sødt. Det er klamt, det giver kvalme. Det er klamt, det bliver tørt. Det er klamt, det bliver til ad. Det er klamt, du tænker på en øvelse. Det er klamt, du får ondt i maven. Det er klamt, det føles gammelt. Det er klamt, det hele var en rosin. Den lille kat spinder, og alle har røde kinder. Alle børnene leger lige som de plejer. Kartoflerne er friske, børnene kan lide at plaske. På stranden er der sand, men der er også vand. Palmerne svejer, spejlerne sejler. Hunden kan lide at lege, og vi er bare for sig. Det er fedt at køre havetraktortræk. Det er fedt at få pokaler. Det er fedt at køre stærkt. Jeg er god til det. Det er fedt at køre havetraktortræk. Jeg går langsomt hen over den varme jord. Mine poter er våde, og jeg fryser. Typisk. Månen står højt på himlen. Typisk. Jeg gyser koldt. Typisk. En pil farer langsomt gennem luften. Typisk. Væk. Bare væk. Typisk. Hen over isen. Typisk. Et hyl, der skar i ørerne. Typisk. Jeg er ramt på bagbenet. Hvor typisk.
En i skoven. Typisk. Forvandlet til et menneske. Typisk. Til et underligt menneske. Typisk. Altid den samme. Altid mig selv. Aldrig normal. Blodet drypper ned på jorden. Blodet vælter ud af kroppen og lander på jorden med et ulækkert plask. Så højt, at jeg blev skræmt. Mine øjne ser kniven, og fra kniven drypper der blodens tårer. Men med et sæt røg kniven lige gennem mig, og min krop dør stille og roligt, men min sjæl dør aldrig. En smuk stjerne på himlen der viser tegn til fjern og nær, og oppe på den stjerneklare væg blinker der en lille en som en lille skæg. Se, nu er den gamle sol stået op og strækker sin gamle dovne krop, og alle de små fjollede skyer, de leger og hopper som fjollede myrer. Men nu er det solens sengetid, og den smukke måne kommer frem og synger sin aftensang, og alle smukke stjerner falder til ro og nynner om deres egen søde fortælling, der handler om at have det sjovt, og ikke om det sorte rod, der dør i deres søvn. Vennen Anders, der var engang en ven, der havde en mand med en eget spand og et lille stykke land, som boede i et hus med nogle mus. Det hedder Kaspar Eskildsen. Mit mundvand løb. Jeg smagte på noget blødt. Det var stærkt og sødt på samme tid. Nu blev den endnu stærkere i smagen. Den var rund og blød. Den smeltede, da jeg begyndte at synke. Noget sidder fast i tænderne. Når jeg trækker vejret, er luften stærk. Ferien står for døren med højt humør. Men så blev vi alle skør, for vores tasker var åbnet med et klik, så der fik vi alle et hik. Da blev vi alle øer, for vi var blevet fubbet af en amatør. Han havde nemlig glemt, at vores iPad var i et skab, så han må da være gået i spagat. Så er min historie slut, men vi ses nok snart, min lille gut. Venskab. En ven griner med en og ikke af en. En ven taler pænt til en. En ven leger man med og spiller med. Min ven griner med mig og ikke af mig. Min ven taler pænt til mig. Min ven leger med mig og spiller med mig. Min ven er rart at være sammen med. Jeg løber. Sveden driver ned af mig. Jeg er svedig. Klokken ringer. Gelænderet er koldt. Jeg er svedig. Ryster. Ligger hånden på panden. Jeg er svedig. Døren smækker. Læreren taler bag døren. Jeg er svedig. Panden koger. Jeg er svedig. Mit tøj er beskidt. Blomster, roser, violer, tulipaner, de er alle smukke på hver deres måde. Dufte, det er livet. Frygt. Frygten er kold. Et skrig. Mørke. Røde klisterdråber lander på gulvet.